Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget mere Fortnite. Og det gør vi i trio sammen med Saki og Sejleren. Min sugar daddy, som man måske er kendt for. Han har givet mig ret mange skin efterhånden. Dejlig fyr. Siden jeg snakkede med ham sidst, han har fået meget mørk stemme. Hvad hedder det? Dyb stemme hedder det. Så det er lidt skræmmende for en eller anden måde. Men han er en flint gut, og han er hyggelig at spille med. Så vi fik nogle rigtig gode games. Jeg gjorde ikke så meget. Jeg blev måske ikke kædet af de to andre. Men vi fik en masse wins. Og det tæller også. Og det er nogle gange, der handler om at være med. Og have det sjovt. Ja. Yeah. Så lad os bare komme i gang. Hvad var der for ny style? Det var... Det så også fedt ud, den style. Det var... Hvad hedder hun? Spark? Sparkplug. Sparkplug, ja. Spark. Det var ikke det. Det var ikke hende. Nej. Det er det style. Sådan der. Det er faktisk næsten lige, hvad den er fedt. Men ved du hvad? Jeg har fået det her gratis, så... Jeg er nødt til at spille lidt med det. Jeg har ikke brugt 3 timer på aldrig at bruge et skin. Vi har faktisk brugt... Det mindste fik vi kommet i den top der. Jeg var nervøs. Ja. Det største vi første games. Og sindssygt, det var ikke min dag. Det var godt, Jesper han lige carried det vind der. Er noget at lege med den der Mythic Shotgun? Send os. Er det kun der, man kan få den, eller hvad? Ja, man skal dræbe den der boss der. Fordi hun er også et andet sted. Men der kan hun er... Hun er sådan noget creeping, der giver hun sådan en lille... Ja, nemlig. Lille det var hun. Ja, nemlig. Okay. Og en buff drum shotgun. Jamen, det er det. Der er sådan noget 76 i hovedet, ikke? Jo, tror jeg. Og så skyder den bare hurtigt. Det er sjovt. Kom nu med min story. Fuck, han fik han. Og hun er lige her. Jamen, det er det. Kan vi godt nok det? Jeg skal ikke vende det. Ja, det er dit job. Jamen, jeg har ikke noget våben, fordi... Kønne, det var jo dit job. Ja, det ved jeg godt. Har man brugt alle sine skud lige med? Jeg tror, jeg har fundet en big test her. Der var også en på trappen. Han er død. Det. Sindssygt, man kører bare folk over med den her. Ja. Så nogle shotgun skulle det ikke nogen i har, vel? Jeg har 5 ekstra, men den sluger dem også bare den her. Men du vil godt lige få lidt der. Nix. Wait, ja. Hvordan ramte den mig, den der? Nå, okay. Jeg var der rundt om hjørnet. Jeg tager lidt energi, så. Wait, der bliver... Var det dig, det der? Kæft, jeg fik et chok! Jamen, jeg skulle teste, om der var team attack på. Jamen, det... Okay, godt du lige... Jamen, det fik jeg ikke klart testet. Du skulle teste på Sark en anden gang, men okay. Hvad er det, I kaster med den? Han kaster bare en stinkfisk for mig. Fisk. Ja. Jamen, for, så får man ikke liv for dem, eller hvad? For man spiser dem jo, ikke? Nej. Hvad er det, stink en, du sagde? Ja, stink flopper, ja. Den kan du godt få liv af, jeg spiste en før. Nå. Hvordan? Han kaster... Jeg ved ikke. Nå, ja, man kan spise den, og man kan kaste den. Ja. Ah. Den der grappler, der var i traileren. Ja. Hvordan får man den? Har ingen idé. Det er jo ikke svaret, jeg håber på. Ingen pækket her. Nok. Wait, der er... I am the shakings. Please, hans mace ikke står tæt på. Så kan tårten ned i den. Ram 52 sammen med han tager 15-20. Ja, han er nok. Ja. Gældet. 106 i hovedet med den her, det er så voldsomt. Jeg ser ikke, der er nogen. Getting in! Lad os lues. Hvor blev den P90 der var? Den ligger lige her. Den ligger herinde. Ja. Controller meter herinde. Nogen, der har... okay, hun er pliksakke, men Sejler, har du mange shotgunskud? Jeg kan trykke på alle de forkerte knapper, for jeg er vant til at spille Pixelmon. Det ligger kød. Det var på jagt, den her. Og det passer godt til det her skin, når man opgraderer. Det er smart. Hold da op, de er farme meget. Jeg har 600 budt nu. Super. Jeg har også købt en mat. Jeg har... 500, så jeg er også okay. Han har skaldet ham, Jones, i der. Knocked. Ikke på. Han har med APG nu. Yep, han har APG oppe. Oh god, ja. Jeg har kommet ned. Der er nogle andre, der skal lige for os. Nogle andre, der skal ud på afstand af ham. En Jonsi. Jeg laver lige en skarm rundt. Shit, den sidder godt dernede der. Nede bussen, nice. Tror jeg. Ja, der kom en nyt team derovre. Okay, der 70. Ja, Henrik. 70 på ham. Bejagt. Ja. Jeg skal krat i main. Jeg skal være med. Jeg skal ikke jage mine grise her. Ja, han shockwave med ham, ja. Der er en ulv på mig! Hvor skal den der uni? Han spiser dig. Den mig. Nice. Det er Daffy Duck. De har en... den stinker der. Hvis der vi kan... Har vi en normal Ruby Cockpit? Men jeg kan kaste den. Hold der. Jeg stinker ham.
Men nu er jeg sådan en af ryggen, og jeg kan kaste den til en anden. Wait, what? Ej, hvor er det jo, hvor er den OP, den der sting ting. Kæft, hvis den kommer til at være i arena, ikke? I kommer til at pive så meget over den, det er helt sikkert. Ja, det gør vi. Altså, jeg har 28 skud med sting grenades lige nu, jeg kan fyre møg langt og kontrolleret rundt. Nok en. Det er så langt. Prøv at finde dig med stings. Det er mange stings af. Det bliver, og det bliver 5 damage hele tiden. Jeg kan fremme lige ud. Og det er den sidste, Har vi et eller andet... Vil du stinke ham? Skal jeg stinke ham? Jeg kommer lige med en her, hvis der. Okay. Jeg skal bare stinke dig. Ja. Det var din sendesbane. Bare bygge os ind, og sætte en væggen med den. Wait. Så hvad siger du? Bare sætte en væggen med den. Og så ætte den sådan halv. Jeg har ikke lyst til at vise. Ja. Det er toxic det her jo. Jeg prøver på med midt, det tror jeg kan ikke finde dem. Jamen vi spiller lige tennis. Det er mega toxic, men altså. Hvem så her vil elske det her? Så jeg bare kaster en rundt. skal vi lige gøre det vildere? Eller ikke vildere? Ej, okay. Ej, det var lige de stings, altså. Måske lige bare for nok. Aldrig har jeg følt mig så toxic i mit liv. Nå, så kan de få den episke død her. Ui. Jeg har muligvis mistet ham af syne. Okay, men ham den anden, han er død. Han kan så kigge på mig med en boo. Lige hernede for mig. Ja. Ja. Byg, mate. Nej, han givet op. Nej. Det kunne han altså ikke have en del af mere. Nej. Jeg tror også, han disker det. Den tror du bare stadig. Ja, yeah, true. Ja, 189, men lille... ja, det er helt mærkeligt. Ja. Altså, hvorfor er det første game efter, da man stopper streaming? Jeg fatter det ikke. Hov, jeg er lige... Jeg tror det virker, så det skulle kunne det. Ja. Ah, er det så også en boss ved dem, eller? Nej, jeg kan ikke bevæge mig. Ej, det har de bare ikke fikset. Nej. Jeg kan bevæge mig, let's go. Jeg fikset, det er jo lidt hotfix. Donald! Det er ligesom gliderbomb, den var lige sæt mig også længe om at fikse. Ja. Det er med launchpads her. Ja. Det vil jeg aldrig snakke om det her, det er ikke køn. Ej, mis lige igen. Ja, okay, den her Mark Shift, og det er nok det værste våben nogensinde. Ved for, han ikke ramte hårdere ham der. Ja, det er shaked. Ej, det er det. Ja, den, jeg ser også to af de der Mark Shifter, og så de rammer bare ingenting. Yes. Mark Shift. Det, hvad fanden hedder det? Makeshift, sorry. Nok den ene. Vi er bare lort. Der er en op på taget. Var det en big pump? Nej, det var det ikke. Nej, det er bare en af de der. Jensen on fire, og Jensen on fire har lige fået kills. Nissen on fire. Jo, det er fancyest terrified. Ja. Og det synes du ikke, det var godt, eller hvad? Ikke imponeret, kan jeg høre. Vil du få en gang, for jeg er ikke meget for at blive snappet derude fra nu. Nej. Men der er ret mange nogen på den anden side, så jeg ikke har et våben der, ikke? Hvor meget max af de der buer kan skade i hovedet? Har ingen idé. Jeg tror, de skal samme i hovedet, som jeg tror, de. Ah. Ja, jeg tykker, de... Ja. Ja. Thailand bliver også freeboot for mig. Ja. Du er... så slow. Ja, det er kun Bimse, der er langsommere end mig. Bare lidt som om de der dyr, de ikke rigtig er. Kan du lige komme med et pangskald til nogle vildsvin? Der er nogle dyr, der dør herovre. Se, det virkede. Godt lavet, Køn. Tak. Der er et vildsvin, det her. Det skal dø. Vi skulle lave de der cloaks, ikke? Ja, jo, jeg crafter en her. Gør den noget? Unni! Spis! Den gør ikke mig noget. Nej, det... Jeg føler, at jeg... Nå, du har tæmmet den. Nej, det har jeg ikke, men jeg tror ikke, den angriber ting, der har den her på. Så hvis alle har den her på, så begynder den at angribe enemies. Ja. Det er virkelig sejler. Nej, det kan den virkelig ikke. Der er en der. Kuglinger! Jeg kan høre bok, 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 bok. Hvordan gør jeg? Ind i crafting. Ja, og så crafter du den. Jeg kan ikke se den. Jeg kan se, når jeg skal herhen. Craft. Og så skal du bare tage den på. Jeg næsten også prøve at lave noget med de der kyllinger der. Hvordan tager man den på? Spis den. Hop, hop. Ah. To the infinity and beyond. Don't you dare do it! Don't you dare do it! Wait. Der er en vildsvin her. Kan man have den i sit inventory, eller kan man godt droppe den? Det ved jeg ikke. Jeg tror godt, du kan droppe den. Oh, tame! Oh my god, yes! Dem kan du. Ah! Ah! Kan jeg ride på den?
Nej. Åh. Okay, så vildsvin. Så ulv kan man ikke. Okay, det kan godt være, man kan, og det kan godt være, man bare blev sur på os, inden det var. Det kan også godt være, at det er et andet ejse, man skal bruge til det. Jamen, det er pæmmet. Nå, til ulvene. Det er stødtænder, man har her. Ja, til ulvene. Det kan selvfølgelig godt være. Det er ikke rigtig meningen, at ulve de bliver tiltrukket af lugt. Så kan de skynde mig at have den kylling her. Hvor man kan wait, tage den dør i zonen, den jeg har mistet den. Jeg skal nok spise den. Thailand, din bitch! Jeg vil kække ham igen. Han er lige nakket min kylling. Ej, det er ikke fedt det der, Thailand. Bare fordi du er langsom. Der er en person, vi kan snakke med, jeg ved ikke om det er... Den. Yes, ej, der har du været forkert også, Ejland. Ja, det har du altså. Ej, der cruiser vi. Hvor er der shockwaves der? Ikke sådan, at I har noget shield. Det tror jeg ikke. Nej. Jeg kan ikke lige se min inventory lige nu. Det er kylling! Det er kugling! Åh, kugling! Man kan hyre ham. Metal. Fly 10 meters with a chicken. Det kunne du ikke have sagt det noget før, kugling. Nej, den der sting-ting ryger umiddelbart af efter noget tid. Ah, ja, det kan det jo. Minidef. Han er altså sød, han er. Vi er med. Det kan du godt. Han er sgu en del af holdet nu. Hvor er den der... det der vildsvin vi sammen? Jeg tror ikke, den er glad for zonen. Nej. Der er ulvendet. What's up, mate? Kig på min fine kappe. Jeg vil også have en ulv. Come on, come on, come on. Team! Jeg vil også have en ulv. Er der flere ulve? Nej, stå nu stille, mate. Skal jeg søge spokster? Og der er en ulv til hver. Let's go. Jeg skal lige have det der item, du. Jeg kan smide... Nej, men det tager jeg ikke. Hvordan kan vi sende den? Kom nu her. Mate, hvorfor er den sur? Jeg kan bare ikke lide det. Nej, no. Hvorfor... Nej! Nej, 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 kugling! For helvede! For helvede, du modarbejder holdet nu! Men så er nødt til at nakke dem, jo. Og det var mate. Nej. Nej, ja. Det mener han simpelthen ikke. Men han er ikke til... Det er fordi, han kan gerne have... Ja, men han vil gerne have opmærksomheden jo, det er jo klart. Jeg kan give ham lidt stratten der, men... Hvorfor tror I ikke, hvad den her, der var ude på kanten? Ja, det er spændende. Nej, det er nemlig ikke. Hvorfor sejler du ind i et træ, sejleren? Hvorfor sejler du... Hvorfor? Så sejleren sejlede ind i et træ. Hvordan er det, at sejleren er så været rolig til at sejle? Hva? Ja, jeg tror bare, jeg hopper. Ja. Ja. Hvor er du skal skifte navn? I får ikke flyve det. Han er ved. Han er nok. Panik. En par afstand. Han er en med en coat ham der. Han er en big... Hvordan gør? Ja. Åh, hun er low hende. Sender mig ind. Hun har en big pump også. Nice. Big pump. Gimme. Jeg blev buet. Buet? Sniped? Den var der ikke nu af. Bilen sad fast. Nå, den er sådan der. Den sad lige fast i mig. Stabil svømmer alligevel. Jensen on fire. Han skulle stadig med. Jeg har ingen match. Kom med ind. Overfra. Okay, mere ned. Ej, du skal finish. Han! Ui, det er på dig kun. Better. Nok en. Ja, vi ser den skud. Ja, hvis det havde været, jeg tror, jeg havde one-pumpet ham, hvis det havde været pre-nerf det der, men han er fuld liv. Han er emo en. Masser af liv. Yep. Jeg har masser af mats. Ja, du har en milliard mats. Det her er en bouncer, der ligger. En bouncer. Hvordan fanden gør du det der på en controller? Der skal fart på, mate. Oh shit. 9 HP. Der er en verden, hvor Fall Damage gør det ondt ved dig lige om lidt. Jeg kan get it. Panik! Jeg kan mærke, at jeg ikke har free build i dag. Ja, okay. Super. Ja, det er også sådan, jeg er, når jeg ikke er varm. Ja, sådan der. Og det er for fucking controller. Jeg du forstår det. Du er inden der, hvis du pop. Vil du prøve? Altså, han har brugt lige så mange mats som dig. Jeg tænker lige, den der er nogle små liv med det, men sorry. Sgu ikke Jensen at on fire det der. Havde du været det, han havde hoppet i hovedet på dig? Ja. Det kunne godt være næsten. Det, du skal bare skal tænke på, Steiner, ikke? Det er, det er fuldt. Klotch og kick det her. Ja. Vi har pt. 20 gamere på bænk. Ja. Pickaxe kill! Pickaxe kill! Ej, han er i hvert fald pickaxe på. No balls, Cylon! No balls! Cylon!
Sagen, wow. Sagen, det er fordi du sagde klods eller kick. Hvis du ikke sagt det, så havde jeg ikke haft noget. Det er en ny bimse, det der. Altså, no balls. Ej, det er det. Ja, at vi fik Jesper til at prøve på sådan noget der, der fik han trauma i flere dage. Ej, jeg lige ved igen, altså. Jamen, jeg er rene gamer. For helvede. Anomaly detected in Lazy Lake 02. Det får for en style til Mr. Jonesy. Mmm. Og hvis jeg lige kommer forbi Lazy Lake på et tidspunkt, så skal jeg lige finde ud af, hvad det betyder. Jeg skal også lige finde ud af, om jeg stadig får et bedre input, det lader den der pickaxe. Er det derfor halvdelen søger om morgenen, eller hvad? Ja, men der var bedre input delay de første 2 måneder, den var ude. Og så fikser de det. Okay. Og nu ved jeg ikke, om det stadig er der. Ja. Eller om folk bare tror det. Jeg købte den, for jeg synes, den var her cute. Ja. Og det lyder godt ligesom... Den var her grim. Jeg synes, den var mega sød. Og så bruger jeg den, og så jeg bare, så begyndte alle at bruge den. Så jeg sådan, så gider jeg ikke bruge den. Ja. Skal bare sige bare tage credit for den. Det er rigtigt. Alle bruger den på grund af, at du bruger den. Det er faktisk rigtigt. Jeg købte den i anden omgang, fordi jeg fandt ud af, den ikke larmede. Nå, jeg var sådan, jeg så den lige i første omgang, og hørte sådan, så havde jeg ind på det der Fortnite-tracker, der er sådan en reminder på, når den kom i shop. Jeg tror bare, de har traumer efter, og den tid sidst. det var også forfærdeligt. På så dårlig loot, altså. Ja, og hvor boys? Jeg fik bandager, ej. Men hvorfor er det, vi egentlig popper shield, når vi har flip truck? Fordi vi ikke har nogen jern. Ja, derfor. Okay, super. Det glemmer du om os. Ja. Oh my god, han er den der OP. Shotgun der, tror jeg. Den vil jeg gerne lige prøve. Den har jeg ikke lige prøvet endnu. Han har en lille buer med, han har også godt den normal. Der ligger en tribal shotgun lille her også der. Jeg har den i mythic. Hvis jeg lægger den, og så skyder på den. Jamen du kan bare kaste den på bilsen, og så skyde på den. Okay. Så springer de. Deroppe, han har en buer, så jeg kigger på mig. Nej, det er en kylling. Nevermind. Hvordan fik du en kylling til en mand, der står med en bue og kigger på dig? Jeg kan godt se, det ligner lidt. Altså, det er virkelig ikke... What? Jeg var da ikke lige vant til, at der går en kylling på mig, så. Men så det, altså jeg troede også, der var en fakkel og en fjende før i dag, men... Ja. En der. Han står med en bue. Man. Er du sikker på, eller er det en kylling igen? Ja, jeg er ret sikker. Det er, okay. Det er også en kylling, der bygger ret meget. Okay. Du skal nok have den der gaskam med, hvis du laver den der flame bow. Jeg har stinks. Jeg laver en stink. Nej, I er nok om. Jeg fik ham til at sidde stok. Den gør meget af dem med sådan her. Der ligger en lille pumpe nu. Ja. Yeah. Jeg har. Ja, jeg tror, jeg holder mig til den nye her. Hvor er det egentlig foran her? Åh, plask. Okay, det kunne den alligevel ikke. Okay. Det blev sgu for meget for den. Okay, så den har et limit. Det. Han har en explosive boon, hvis det er noget, I ved. Jeg har stinkboon. Vil du have den der explosive boon, så? Eller shomiboon, som de kalder den i byen. Jo. Men jeg har også en her, faktisk. Jeg kan nok pick ikke sammen. Jeg har fanget ham. Wait, jeg har ikke fanget ham. Det var mig. Jeg har fanget ham. Han stinkes! Okay. Ja, jeg blev tommer på ham. Han løb ud her. Jeg havde mange skud her, heller ikke. Det er inde i den boks, jeg kunne. Gør du ved ham? Jamen, jeg er på afstand her, jeg kommer. Det er fint, Sten. Jeg blokker ham. Nej, han kom ud. Jamen altså, når den skal være fyldt, jeg kan ikke, jeg er 1 skud tilbage i den her, jeg har snart brugt 30. Der er ikke skud ned på min død. Du har masser af et kønne. Jeg skal lige, bare lige når jeg fejler massivt her. Nej, det er ikke big balls det der. Det er det godt nok ikke. Jeg offrer mig for dig, og så gør du sådan noget der. Ja, det er, nu er du med. Nej, jeg kan ikke få det kort, det kan jeg godt for ikke mere. Jeg kan nok heller godt vinde i samme boks med en stinkbog. Ja. Panik! Han er 35 hvid. Gør det ved ham, kønne! Ja, han er herovre nu. Jeg skal lige ind i zonen. Kønne dø i zonen. Det kunne ligne mig. Jeg kan ikke se ham. Wait. Han er oppe. Wait. Hvor fanden er han inde? Der. Ninja! Se, det var planlagt. Jeg glemmer lige, at man skal have den charged helt, før det er den... Hey. Det er sikkert ikke helt bedre at gøre det med den der, end at gøre det med Shockwave. Ja, det er rigtigt. Okay, så hvis man bare gør sådan her, så sker der ingenting. Nej, okay. Ej, Sejler Gaming. No. En eller anden dag skal du nok lære det. Jamen, jeg skal lige ud igen. Jamen, altså, jeg kan huske, at det var mig, for dengang der var helt ny. Så der tog det mig også sådan 3 sæsoner at lære. Men nu har jeg lært det.
Hey, når det er sommerfuglen. Nå, for søren. Ja, den skal følge. Jeg følger sommerfuglen. God tur, mate. Vi flyver ind igen i væggen. Der er nogen inden til mig. Ja. Der er nogen på mig. Activate jewel. Activate jewel. Er jeg klar nu? Wait, jeg er ikke klar det. Hey, det er gut, altså. Der er en over mig, kan jeg høre nu. Jamen, der er også nogen under mig. Bare mig, er det ikke det? Nej, der er også en her med mig. Jeg kommer. Hey, så kom. Jeg tror, jeg har fået en ven. Vi skal lige klare den her. Jeg kommer og hjælper dig. Ja, jeg kommer også. Men jamen, han er en ven ham her. Jeg ved ikke lige, hvordan man gør det her. Skal jeg ikke godt undvære ham så? Nej, han skal lige... Åh, det var den rigtige, den der. Okay, så den her måske. Nej, det var det ikke. Det er det. Vi bliver bandet for 10. Fuck, jeg kan ikke finde ud af det her. Den her, så må det være den her. Det kan kun være den her. Men så er det en 50-50. Wow. Selvfølgelig! Ej, det er toksigt, jeg er så glad for, at jeg ikke så det. Og du bare lige fiderer vores teamkammerat på den måde der. Ja, altså ikke mit liv. Oh. Sådan der, jeg tror, jeg har klaret den nu. Ja, hvad er det, du skal spille? Han fire i sådan en rigtig rækkefølge, og det tog mig rigtig lang tid. Jeg gik ind med dem med top. Åh nej, bliver jeg så ikke racer? Vi starter. Nej, må man ikke gøre, når man racer heller? Nej. Oh my god. Hvad? Altså, du gjorde det samme med mig, så skal vi lige pointere. Du er bare glad for, at jeg ikke venter lidt længere, siden du var længere ud over vandet og klippen. Hvad? Ui. Saki, det er toxic, det der. Så kom drengene. Fuck. Jeg troede ikke, jeg havde noget at bygge her. okay, han er low ham derfor. Nice. Det er et uheldigt tidspunkt at samle mig op på. Hvad, drenge? Hvorfor går det ikke carrieren der? Der er lidt som om den der auto-pickup, den er ikke bug, den er ikke fikset nu. Ja, yeah, true. Intet problem. Jeg døde. Ja, jeg døde. Ja, det er også. Ringende. Ah, det er også... Det var uheldigt. Men var ikke lige en, der steppede, eller hvad du var kæmpe? Det er sgu da en kylling. Ah, det er en del, vi spiller med en kylling. Fuck. Nice. Holder væk fra min boks. Der er tre vejen. Hvad har bygget det? Jeg tror, det er blevet plantet, faktisk. Hvis skal vi nice. Jeg kunne være godt lige hans forsøg bare med at komme hop ned i hovedet på dig med en kylling. Jeg har fucking sikker ikke, altså. Oh my god.